Lad os prøve lidt Broadways her. Det som jeg synes driller lidt er egentlig flere ting. Den første ting, det er faktisk lyset. Nu kan du se at jeg har pillet ordenen af, så er det nemmere at følge med i det hele. Men her der er lys i førerkabinen, og den holder selvfølgelig stille. Den står på 0 i fart, kan man se. Der er lys i førerkabinen. Hvis den begynder at køre, altså jeg skruer op på 1, så slukker den altid i kabinen. Jeg ved ikke om den skal det, men hvis den skal, så er det selvfølgelig fint. Ellers så er det bare det. Ellers så ved jeg ikke hvorfor den gør det. Den anden ting, det er at den anden her det er fremad, og den anden her det er bak. Og nu står den til at køre fremad. Og når jeg gør det, så nu skruer jeg op på 7. Jeg ved ikke om man kan fornemme den hakker. Og kører i øvrigt ikke særlig stærkt. Normalt vil jeg sige at de begynder at bevæge sig i hvert fald på hastighed 3. På en 28 step skala. Nu slår jeg lige lyset til her. Bum. Så kommer der lys i forlygten. Det der så er ved det, det er at se, den står helt stille. Næsten. Nu kan jeg prøve at skrue lidt længere op for farten. Så hjælper det lidt på det. Det er lidt svært at se på videoen her, men den hakker stadigvæk lidt i det. Og det burde den jo slet ikke ved hastighed 12, burde den jo køre rimelig. Nå, nu skruer jeg ned på 0. Bum. Så har den selvfølgelig noget nedbremsning. Jeg ved ikke om du kan høre motoren. Og tandhjul. Kører stadigvæk. Kører stadigvæk. Den bevæger sig ikke, når den kører. Så slukker forlygten åbenbart automatisk, når jeg skruer ned på 0, og så tændes lyset i førerkabinen. Nu stoppede den. Så slår jeg over på bak. Så laver den automatisk både lys i førerkabinen og i lygten bagpå. Så er det kun hvis jeg slukker på lyset, bum, eller tænder. Den kan jeg styre, men det kan jeg ikke forlygten. Det er lidt mærkeligt. Nå, men lad os prøve at se, nu skruer jeg op på, nu giver jeg den 7 fra start her. Dum. Håber du kan høre den siger noget. Jeg ved ikke om du også kan se den ligesom som hakker. Her går den rent faktisk en smule ned ad bakke, og svinget er altså ikke for skarpt. Det er ikke det der gør, at den kører lidt langsommere. Den står på 7 nu prøver jeg at balle den op på 14. Så hjælper det selvfølgelig. Den kører selvfølgelig noget bedre. Nu må man så prøve at se. Nu ser det herfra. Nu skruer jeg så helt ned. Bum, 0. Så er der stadigvæk lys i baglygten, hvor hvis det var forlygten, så ville den være slukket nu. Men der kommer til gengæld lys i førerkabinen. Selv når jeg skruer op på 14, så er det ligesom om, at den kører stadigvæk i ryg. Jeg kan sådan høre... Jeg kan sådan høre den ligesom... får sådan ligesom... det er ligesom den lige får strøm i stød eller et eller andet. Jeg har selvfølgelig renset hjul, og jeg har renset skinner, og jeg har prøvet alle de andre tog, det kører fint. Der er ingen problemer. Så det burde ikke være skinner og strømoptag i hjulen. Prøver lige igen her. Skifter, så kommer der ikke lys i for. Når jeg er sat tilbage ud, så kommer der lys i baglygt, men der kommer ikke lys i foran, før at man skruer lidt op.
Jeg prøver at se, nu får den langsomt. 2, så kan jeg høre den begynde at brumme. 3. Så kan jeg så småt se, at den begynder at dreje, men den bevæger sig ikke. 4. Sker det samme. Og det er vel at mærke fremad det her. 5. Begynder den så småt at bevæge sig. Og så næsten ikke alligevel. 6. Når der er sket noget, så hakker vi dem ganske småt. 7. Vi hakker bare stadigvæk. Det er bare lidt sværere, og det virker bedre at se det i virkeligheden end på videoen her. Slukker. Kører nu. Kører nu. Nu stopper den.